No, where are you going? Where are you going? No, min moneymaker. Hvor skal I hen? Hvor skal I hen? Den anden vej. Prøv lige se, det vælter ud. Det er pengesedler. Det er som at se lige en tønde, der bare udvandrer fra min pengemaskine. Og så kom solen. Men hvad kan jeg bruge solen til? Prøv lige se, alle de penge. This is money. No, not like this. Not like this. Alle de her pengesedler, der bare udvandrer direkte hen til toiletterne måske her. Jeg ved ikke. Hvorfor går I? Mekaniker, skynd dig. Ascendens 4. Min absolute moneymaker, den er broke. Precipity has broken down. Ej, du skal... You are shitting me. Du skal ikke komme og sige, der er to maskiner, der er... Oh my god. Den her maskine, den har været i stykker tre gange eller sådan noget. Hvad sker der? At den også gået i stykker? No! Min penge! Hvad fanden? Okay, så de strømmer ud fra den her. Min mekaniker herover, han har bare røvtravlt med at fixe Ascendant, som er min anden moneymaker. Jeg har minus $166 lige nu. Jeg har minus $200. Jeg har minus... $300. Jeg kan ikke engang ansætte en mekaniker mere, før den her, der kommer op og kører. Jeg har mistet så mange penge. Jeg er minus $400. Jeg kan ikke tage et hit som det her. Mekaniker, nu skynder du dig. Helt seriøst. Nu skynder du dig. Hvad med de her stakkels mennesker, der sidder ombord? Er deres liv i fare? Hvorfor går du? Den er fikset. Okay, den er fikset. Okay. Vi er så også kun lige minus $700. Minus $700 her. Okay, fint. Jamen, lækker. Mekaniker, kan du lette din røv hurtigt? Jeg har ikke råd til at ansætte en mekaniker mere, og vi skal hurtigt have nogen herhen. Altså, den her forlystelse er blevet til en popcornmaskine. Der sidder uskyldige mennesker her. Især ham der med et lidt suspekt kæbeben der. Og et voldsomt underbid på manden her. Han er nervøs. Vi har brug for, at du kommer herhen. Hey. Kan vi hyre en taxa til ham der pedellen eller mekanikeren? Hvor fanden er han henne? Jamen, jeg kender da ikke nogen, der har mindre travlt end dig. Du kunne ikke tænke dig lige at lette røven, bare lige en lille smule. My pay is fair, I'm so happy at work. Det er da klart, du er glad for at være på arbejde. Du er da den mest dovne hund, jeg nogensinde har mødt. Vi bløder penge i pakken. Jeg har ikke råd til at ansætte en mekaniker nummer 2. Og så, prøv lige se, det er pengesedler det her. Ja, det er pengesedler, der bare strømmer ud af pakken. Fedt mand. Ah, men gud, og så heroppe, der har vi bare nogle gæster, der bare er stuck. Jeg tvivler på, at de er glade. Kan man egentlig trykke på de her gæster? Er du glad? Okay, vi trykker bare på ride'et her. Det er broken down. Jeg tror, jeg skulle have testet det her ride lidt mere. Fordi det er sådan anden tredje gang, det her ride, det bryder ned. Desværre så er der en enorm gangbro hele vejen op til det her ride. Så jeg går ud fra, at der er lange udsigter, før ham her chill-mekanikeren, han nogensinde kommer op. Hvis han kan komme forbi af den her menneskestrøm af mennesker, der strømmer væk fra den. Kunne du tænke dig... Okay, han er simpelthen så dårlig. By the way, så fik jeg en besked om, at alle mine gæster, de er træt, fordi der ikke er nok bænke. Og det kan de jo sådan set have en pointe i og med, at jeg har nul bænke. Så det. Anyways, boys, det var så lige en 3 sekunders, ej det passer ikke, en 3 minutters meget stresset, panikken intro fra mig er, fordi alt går galt i pakken lige nu. Jeg skulle lige til at udvide, jeg skulle lige til at ekspandere, jeg skulle lige til at købe noget nyt, eller i hvert fald betale mit lån tilbage. Many objects are vandalized in the park. What? Vandalized? Er der nogen, der har ødelagt maskinerne? Skal vi tage security på? Okay. Det er ikke så godt. Pizzapen 4 har været tom i et stykke tid. Har jeg ikke en, der arbejder her? Jo. Okay, der er bare ikke... Er det fordi, hun er sort, eller hvad? Hallo, folkens. Det er 2020. Har jeg aldrig set en mørk person før? Nu må I sætte mig til sammen. Tak. Sådan der. What's up? Kunne du tænke dig noget pizza? Du bestiller bare... Jeg kan gerne lige bestille for 50 mennesker, for jeg kunne godt bruge pengene. Okay, vi er snart i 0. Mekanikeren, han har ikke travlt overhovedet. Vi er ved at gå i 0, fordi Ascendant er kommet op og kører igen. Men mekanikeren, han er bare ikke travlt. Han går og svinger armen her. Går bare og svinger armen. Pow. Ja. Han leger med hans boremaskine, som om det var en revolver i det vilde vesten. Han fløjter. Lalleglad idiot. Jeg fyrer ham, når han har lavet den der. Ikke sige det til ham, men det gør jeg. Okay, Ascendants kø, den er blevet... Hvorfor... Og det er selvfølgelig, fordi den lige har været broken down, så er køen forsvundet. Køen, den gik jo fandme helt herover til, lige inden jeg startede videoen. Der er til gengæld nogen af jer, der har skrevet, Johnny, sæt nu prisen op på Ascendance, så er der ikke lige så mange i kø, og folk er jo villige til at betale prisen. Så det gør vi. Lad os bare rulle den op her, 15,90. Vi sætter den lidt dyrere. Folk skal nok komme ind og prøve den alligevel. Og så er køen forhåbentlig ikke lige så lang, fordi der er også nogen, der synes, det er for dyrt. Så det er jo all Gucci. På min nye forlystelse var der også nogen, der skrev, at jeg kunne få flere vogne. Det er ikke lige tidspunktet, i og med, at jeg er på minus $60. Jeg er ved at tjene dem ind igen, takket være Ascendance, men den her er ikke en moneymaker. Prøv at se, hun står stadigvæk og laver popcorn her ved instrumentbrættet. Mekanikeren, han er absolut ikke travlt. Han fløjter stadigvæk, og jeg er bare sådan lidt, what's up, girl, skal jeg komme og hjælpe dig? Please, mekaniker, gør din ting. Åbn den her baglåge. Gør din ting.
Vis os din håndværker, revne. Many guests are tired. Make sure there are enough benches. Ja, men tænker, er der stadigvæk nogen, der kører i rollercoasteren? Hvad? Hvad? Er den ikke i stykker? Er den ikke i stykker? Hallo? Er det forsvarligt? Nej, det er den anden rollercoaster. Okay, jeg tror, det er den herovre. Det er fordi, de krydser sådan lidt ind over hinanden. Det er selvfølgelig den herovre. Wow, jeg troede lige. Men det er sgu da den anden. Jeg skulle lige til at sige, hvis de kører sådan... Men der var en af jer, der skrev en glimrende kommentar til mig, og det var hurtigt, han lige fikset den. Okay, jeg fyrer ham ikke alligevel, så. Okay, Mr. Steroid Town herovre, prøv lige at se de der guns, der er på ham her med overskæret. Movember er over, men så er de bare glade for endelig at kunne komme med her. Lad os lige prøve at se, om de er tilfredse her. I wish this park had a first aid facility. Du skal sgu da ikke have first aid, der er ikke sket noget. Slap nu af, mand. Okay. Der var faktisk en af gæsterne, der sagde her, at køen til Ascendance, den... Ascendance 4 har så huge queue, og den anden sagde, Ascendance 4 har en kø, som var for evigt. Jeg prøver seriøst at sænke køen til den her ekstremt populær... Skal I alle sammen tisse? Hvorfor går jeg holder jeg for blæren? Så I det? I need the bathroom after pit shop smoothies. Der har et toilet, mand! Lige her! Gå nu ind i det! Du har lige været over for smoothie. Ja, det er her. Så hvis du kan lette din fede røv og gå herhen, der er toiletterne. Det kan, ikke, det kan simpelthen ikke være mit problem. Hey, hvad er det for nogle stjerner, jeg har fået her? Hvad er det for noget? Har jeg altid haft det? Det ved jeg ikke. Okay, men der var nogen af jer, der foreslog, at jeg kunne sætte en vogn mere i værk her. Jeg kunne vist nok køre to vogn, hvilket er total bavs. Lige nu skal vi bare lige have den til at køre i det hele taget. Den er åben nu. Der er 0 gæster. Og det er, det er simpelthen noget skidt. Altså de gæster, som sad fast i den, de er ikke engang nået ud af den endnu, fordi indgangen og udgangen er så langt til den her. Så vi har en meget, meget ensom betjener her, som bare står og tænker, er der ingen? Elliot Kang janitor is unhappy. Hvorfor er du nu? Hvad brokker du da? Du går der og propper den her kost ned i de her... I'm not getting paid what I'm worth. I think I deserve a raise. Hvorfor er du så nederen? Prøv at se nu. Nej, nej! Hvad fanden? Kommer lige til slet indgangen her. Jamen, are you kidding me? For helvede, mand. For helvede, mand. Prøv at se her, Pedel. Du går forbi den her skraldespand. Den skal jeg nok lige replace. Okay, det kan jeg ikke, fordi jeg er på minus $300. Hvorfor vil du have en pay raise? Jeg er på minus $300. Jeg kan ikke engang replace den her $5 skraldespand. Hvis du gjorde dit arbejde, kunne jeg måske... Okay, altså jeg har brug for ham selvfølgelig. Jeg har brug for ham. Jeg har virkelig brug for ham. Altså jeg har faktisk 2 af de her pedeller, der render rundt. Den ene er glad, den anden han er bare ulykkelig. Du får en pay raise her. Vi siger $65, og så er det det. Og så vil jeg ikke høre mere fra dig. Så vil jeg simpelthen ikke høre det mere. Du har lige fået en kæmpe pay raise her. Og han er bare stadigvæk negativ. Jamen han er emo, ham der pedel. Det kan jeg simpelthen ikke tage mig af. Vi bløder penge lige nu. Jeg tjener 0 penge på den her forlystelse lige pt. Fordi der er 0 kunder, jeg er, fordi den er gået i stykker igen. Endelig kommer de første kunder ind her. Der er i hvert fald ikke nogen grund til, at jeg køber en vogn nummer 2 nu. I og med, at jeg kan ikke engang fylde en vogn ud. Det er virkelig træls. Det er faktisk også lidt træls, at indgangen den er blevet placeret så langt væk, som den er. Det irriterer mig faktisk lidt. Fordi jeg synes bare, at flowet af gæster, i hvert fald når den går, altså går ned, flowet af gæster bliver fuldstændig flået i stykker, fordi der er så langt. Jamen jeg ved det ikke. Jeg er ikke helt tilfreds med det. Men nu kommer der det mindste lidt gæster ind. Jeg håber bare, vi snart går i 0. For mange gæster prøver at bruge Pepsi's smoothies 3. For mange! Der er nærmest ikke en kø. Der er flere tyverier. Nej! Flere tyverier. Hvorfor? Hvem fanden stjæler fra pakken? Jamen så jolle. Der er mange ting, der er blevet vandaliseret i pakken, hvilket gør, at gæsternes humør... Altså okay, det er bare blevet crime paradise, det her. Vi bliver simpelthen nødt til... Hvad koster en security? Jeg ved det ikke, men vi skal bare have ham. Vi skal gøre dit arbejde. Vis de der guns. Hils på folk. Det er præcis. Freeze! Han har fundet... Hvad sker der? Nej, der var en, der havde stjålet. Det er ham, der er i den stribede skjort. Kæft, det er i orden. Good work, officer. Ja, mand. Ja. Han har de hurtige briller på. Du kan ikke løbe fra ham. A thief has been caught resolving 3 crimes. Og offerne har fået deres penge retur. Det er så god stil. Hvorfor er det, han ikke blevet smidt i brummen?
Hvorfor er det, han ikke bliver smidt i rummet? Okay, jeg bliver nødt til lige at tjekke. Altså, jeg er jo lidt nær i røv. Jeg er lidt nær i punge. Jeg bliver nødt til lige at tjekke her, hvor meget koster en sikkerhedsvagt. Jeg tror også ikke, de er billige. Hvor er de her en sikkerhedsvagt? Her. Doc. I kan ikke se ham på grund af mit webcam. Han hedder Doc Feliciano. $75. Okay. Det er ingenting i forhold til vores mekaniker. Han får 145. Det er sådan helt den mekanikeren, ikke også? Han er virkelig også på overarbejde, mekanikeren. Er du sindssyg? Hvad med min her er i hvert fald en glad janitor. My pay is pretty good. Spørgsmålet er så, om det er den glade pedel. Om vi har en pedel mere. Okay, pedellen og sikkerhedsvagten jammer lige lidt her. De er måske lige blevet venner. Hvor har vi den anden pedel, som er totalt emo? Det må være ham, den anden. Spørgsmålet er, om jeg kan finde den emo pedel. Vi skal bare kigge efter en kæmpe kust. Så skal vi nok finde ham. En kæmpe kust. Kan vi se det? Kan vi se en kæmpe stor kust et eller andet sted? Så er det nok ham. Det skulle ikke undre mig over på vej over i den her bygning. Nej, der var pedellen skulle lige over i personalbygningen. Okay, det kunne være han lige skulle ind og skide lidt. Who knows? Vi kan egentlig også bare lige tjekke. Det her er en staff. Hvor er mine pedeller? Her. De øverste her. Diego, han er glad. Og så er der Elliot Kang bag mit webcam her. Han er medium. Og virkelig ikke glad. Hvorfor er du ikke det? Altså, jeg gider dig. Hvad stod der? Jeg kunne faktisk se, hvad der stod. Hvad stod der? Her. I'm not getting paid what I'm worth. This job is beyond a joke. I should really quit my job. I should take a break soon. Are you shitting me? Jeg har... Prøv at se her. Han er... Prøv at se herovre. Han er blevet opgraderet. Han er den eneste... Ah, okay, der er også lige en butiksmedarbejder længere op. Men han er den eneste, der har to af de her hvide cirkler. Han er blevet opgraderet. Han er blevet trænet. Jeg har smidt penge i og gør ham til en bedre medarbejder. Jeg smidt penge i ham. Og sådan det. You're fired. You are fired. Det er rent Donald Trump. Altså, så må du fatte det. Jeg kan simpelthen ikke have så ulykkelige medarbejdere. Altså, du fik det her til at ske for dig selv. Jeg kan ikke... Jeg smider penge efter dig. Og nu bliver vi nødt til at hyre en ny janitor. Og jeg er sikker på ham, at han er en glad type. Se der. Ved han, det er Olin Epstein. Han er bare mega glad. Sygt meget energi. Han er i gang med det samme. Svinger kosten. Prøv at se. Sygt effektiv. Rigtig meget gang. Og ja, han er faktisk så flink. Jeg tror lige, jeg replacer den der skraldespand. Bare fordi det skal du ikke gøre, Olen. Jeg har din ryg. Jeg hjælper dig lidt. Du skal heller ikke smadre din ryg så tidligt. The madness has broken down. Are you shitting me? Are you shit? Okay, pedellen han er allerede på vej. Eller mekanikeren. Hvad er det her for nogle legetøjsmaskiner? Har vi kvitteringer på det her legekæden-pis? De bryder jo ned fra en side af. Jeg kan ikke nå at nyde det her spil, fordi hver eneste gang, jeg sådan tænker, nå, nu er vi kommet lidt i overskud, jamen så vandrer pengesedlerne bare ud. Og nu bløder jeg penge igen. Jeg har lige været op på $1,500. Jeg så det ud af min øjenkrog. Jeg har lige været op på $1,500. Jamen se nu. Nu bløder vi penge igen. Vi styrtdykker. Det styrtdykker. Okay, vi bliver nødt til... Are you... Nu skal det simpelthen stoppe. Hvad... Nu skal det simpelthen stoppe. Det skal simpelthen stoppe nu. Altså, jeg bliver nødt til at hyre en mekaniker mere. Altså, det går amok. De er røvdyre, mekanikerne, men det bliver jeg jo nødt til. Jeg skal have den her up and running hurtigst muligt. Hvad så der? Hvem har vi her? Please see din hurtigt arbejdende sjæl. Det er Mike Spears. Han har low workload. Hvad snakker du om? Du bliver da sat i sving, ligesom du møder. Det er godt, man bare sådan kan teleport mekanikere ind og sige, velkommen til din arbejdsdag. Vis os den håndværkerrøv, please. Ja, tak. Det er jeg virkelig ked af, gæster. Højt ærede gæster. Jeg vil bare lige sige, at det her, det sker normalt ikke. Normalt, så er det altså lidt mere ordnet omstændigheder. Det er sådan en smyk, der har jeg haft. Sådan et egyptisk hieroglyf. Det er en ank, det der smyk der. Det betyder evigt liv eller sådan noget, tror jeg. Spørgsmålet er, om vi lige skal lukke det her, og så lige få den testet igennem. Fordi det fungerer simpelthen ikke. Jeg sprang test, en del af testfasen over, og det tror jeg simpelthen, vi bliver røvstraffet for i måsen. Jeg tror simpelthen, vi gør... Okay, så nu går han ud, så bliver den fikset. Og vi har minus $100. Vi har minus $100. Jamen, det er fantastisk. Altså, vi bløder bare penge. Sådan der, så er den fikset. Ja, tak. Så gør vi altså sådan her. Den er ikke åben. Den er i testfasen nu. Det gør... Jeg er blevet straffet så hårdt i mosen, for ikke at køre test på den her. Den er ikke engang åben endnu. Den har bare kørt test. Kan I huske, vi byggede den her i ekstra afsnittet sidste gang? Den har kørt test lige siden. Og den er faktisk ikke færdig endnu. Hvad sker der egentlig for det? Hvorfor er den egentlig ikke færdig nu?
Jeg synes, jeg har testet den sådan rimelig meget. Det er jo ikke pas. Den må være gennemtestet nu. Ikke gennemtæsket, men gennemtestet. Ja, det må være fint nok nu. Så den er åben for business. Altså helt seriøst, den har bare kørt i testfasen lige siden. Og vi har brug for nogle penge, vi har brug for noget cashflow. Den her Make Money Journey, grøn farve. Jeg kan lide det. Den skal bare fortsætte med at være grøn, den her forlystelse. Vi har tjener penge på det. Nej, hvad var det? Jeg skulle have en vogn mere på den her. Men det har jeg ikke råd til. Jeg har simpelthen ikke råd til at smide en vogn mere på den her. Vi skal have den her testet igennem nu. Fordi at den bliver ved med bare at bryde ned. Jeg forstår ikke, hvad det er, der går galt. Men et eller andet går galt. Og den er så fed. Det her er den fedeste forlystelse, jeg har. Men den er simpelthen... jeg kan open testing. Nå, okay, her. Live data. Results. Nej, hvordan gør det? Vi går herhen måske. Og så det er okay. Okay, så det her er altså testen. Og man kan se G-kræfterne og frygten og så videre. Og kvalmen kan man også se. Man kan se kvalmelevelen. Det er det der nausea. Det er sygt nok. Jeg ved, hvornår den giver allermest kvalme. Okay, frygten begynder at stige lidt nu. Der er ikke noget kvalme endnu. Men så når man kommer op i det her æggestokke double loop, et eller andet her, der må man være noget. Okay, frygten den stiger. Det er fordi, man er sådan mega bange for, hvad der kommer til at ske. Og så falder frygten faktisk, fordi nu er den i gang. Og så kommer kvalmen. Jeg glæder mig til at se, hvad der så står, når man bliver hejst op herovre. Der kommer helt sikkert masser af kvalme i loopet her. Nausea, den fyrer op nu. Nausea er kvalme her. Nej, det var faktisk ikke så galt. Hvad så, når man hænger her, og man bliver hejst op? Er kvalmen så bare på sit højeste her? Ja, det er den. Eller hvad? Nej, den falder igen. Det er selvfølgelig, fordi man vender sig mere til det, eller hvad? Hvad så, når man kigger lige ned i dybet her? Åh, frygten, den er max. Og så kommer kvalmen tilbage. Åh! Nice. Ja, lad os lige den køre nogle tests, så jeg er ikke helt sikker på, hvor lang tid den skal køre tester det der. Lifetime profit, det er lige en stille og rolig minus 15.000. Fordi vi har ikke haft andet end reparationer og udgifter med den. Altså, det er noget rigtig pis. Jeg kan lige så godt sige allerede nu, den her den kommer til at koste 16.900. Jeg bliver en grådig lille rollercoaster chef nu. Fordi det fungerer simpelthen ikke. Den skal være endnu dyrere, når folk de kommer. Og apropos flere vogne, jeg ved ikke, om man kan gøre det, om jeg kan finde ud af at gøre det. Men jeg tror, vi har ikke brug for det, fordi der er jo ikke engang en kø. Add right to chain. Det ved jeg ikke engang, hvad er. Nå, her. Number of trains. Det kan jeg simpelthen så lige vælge at smide et train mere på. Så det er nemt nok at gøre. Jeg går ud fra, at jeg skal betale for det. Men vi kan jo ikke engang fylde køen, inden den bryder ned. Nu kører vi lige lidt testing på den. Håber på, at det går bedre. Og så må vi se, hvad der sker her. Vores nye maskine er oppe at flyve her. Den er altså bare... den giver på det nu. Ups! Ja, tak. Hold da kæft. Den er altså også griner nok, den her. Plus, den kan noget, de andre ikke kan. Altså, det er en helt anden slags forlystelse, den her. Den er altså virkelig også fin. Den er glad for, at vi har fået op at køre. Hvad koster den? Den koster ikke meget, vel? 9? Ej, det gør nok ikke meget. Men den er heller ikke, altså, det er også fint, og den skal også være billig kontra de andre. Hvad koster den her? 5. Ja, den er virkelig billig. Køen er lidt lang til gengæld, så jeg tror faktisk lige, vi sætter den op til 6,5. Det er bare sådan et... Hvorfor er køen så lav her? Der er jo ingen mennesker her. Hvad siger folk om den? Køen ser hurtig ud. Jeg vil gerne prøve den. Okay. Jamen, så er alt vel godt. Er det fordi, at den lige skulle komme sig fra, at den har været brudt ned, eller hvad? Ascendance 4, jeg sætter prisen op på den her konstant. Der bliver bare ved med at strømme mennesker til. Og igen, 25%, en fjerdedel siger, at jeg kommer ikke til at stå så lang tid i kø. Altså prisen på Ascendance, det er bare en moneymaker. Prøv lige at se her. Lifetime profit, jeg har tjent $10,000 næsten kun på Ascendance. Den har tjent sig ind sådan 6 gange eller sådan noget. Det er helt latterligt. Helt latterligt. Nå, hvordan går testing? Skal vi til at rulle? Altså, guys, vi bliver nødt til at gøre noget nu. Guest thing Ascendance 4 has a long queue time. Jamen, hvad skal jeg gøre? Så prøv noget andet. Altså, jeg har sat prisen op. Jeg har prøvet at gøre den mere eksklusiv. Men den er simpelthen bare den mest populære ting overhovedet. Hvorfor kommer mekanikeren nu? Er det bare et rutinetjek, eller hvad? Du skal fandme ikke sige, at den er gået i stykker, vel? Det er bare et rutinetjek, ikke også? Bare lige et rutinetjek.
Okay, han er fandme også ved at blive emo, ham her. Everything is alright, I suppose. Okay, han er også ved at blive emo. Det er ikke så godt. Hvad, den er ikke... Altså, han skulle bare lige tjekke, ikke også? Alt er fint. Den er ikke gået ned igen, vel? Nej. Okay, good shit. Jeg er lige ved at blive meget bange. Alt er godt. Vores nye forlystelse her. Der er i hvert fald rigeligt med plads til mennesker. Men der kan også sidde mange i. Ej, okay, der er faktisk tomme sæder her. Masser af tomme sæder. Det vil sige, det er dollars, som jeg ikke får. Men alligevel, den er også lige åbnet. Giv den nogen chance, ikke også? Hvad er lifetime profit på den? Den koster 2900 at lave, tror jeg. Ja, og lifetime er minus 2500. Så den er ved at tjene sig selv ind igen. Det er fint nok. Testing på den her bad boy. Mic check 1-2. Den skal altså til at... Nu tror jeg så vi vil være der. Jeg tror, vi siger... go på den nu. Og vi tilføjer ikke en vogn endnu. Simpelthen fordi, at det gør vi ikke. Og sådan det. Vi kunne godt tilføje en vogn, men det gør vi ikke. Prøv 2 sekunder. Jeg glemmer konstant, hvad det er, jeg skal gøre her. Vi skal faktisk lige have noget... hvordan gør jeg det her? Vi skal have en bænk. Hvor er bænkene henne? De der bænke, man kan sidde på. Er det scenery, eller hvad? Det kan godt være, det er scenery. Det herover måske... En god gammeldags bænk. Er det noget, jeg kan købe her? Ja. Fordi at mine gæster, de er træt i beneren, og de kan ikke hvile sig nogen steder, og det bruger de så over. Så de skal have en bænk. Så en vaskeægte bænk, det skal de få. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg kan købe en bænk. Det er lidt irriterende, hvis ikke jeg kan det. De skulle meget gerne have bænke. Spørgsmålet er, hvor det er. Jeg tror, jeg kigger det forkerte sted. Måske. Er det ikke under scenery? Hvad fanden? Eller er det facilities måske? Så skulle det være her. Er der noget bænkeværk her? Der er bare en masse huse. Ingen bænke. Ja, skal jeg lave den dyre, og så lige sige search? Bench. Sådan her. Er det den, vi ruller med? Der er lige præcis 0 bænke herinde. Okay, men så må det være... Det kan sgu også godt være herinde, eller hvad? Create. Hvad er det for noget? Kunne der være et eller andet her? Er det julepynt, man kan sætte op, eller hvad? Helvede er det? Det her, det kunne også godt være et sted, der er bænke, der er nogle døre, og noget gejl, og noget halløj. Hey, det der, det var bænke. Nej, det var wall paraplet. Okay, det tror jeg slet ikke, det er derinde, vi skal ind. Hvad med paths, kunne det være det? Nej, det er path editor. Det skal være inde under facility, så siger vi search, vi siger bænk. What's up with it? Prøv bare at søge. Det er der bare ingenting af, helt sikkert. Jamen, så ses vi bare lige en anden der. Jeg ved simpelthen ikke, hvor bænkene de er. Det gør jeg simpelthen ikke. Der er jeg lidt på udbanen her. Lidt på udbanen. Hvad fanden gør jeg, hvis ikke jeg kan finde nogle bænke? Det er virkelig noget skidt. Anyways, tusind tak for den modtagelse, de her videoer har fået. Jeg kunne så se den nyeste af de her videoer, jeg lavede. Altså afsnit 3 i serien. Ramt sådan 2600 likes eller sådan noget inden for sindssygt kort tid. Og blev også en af de mest sete afsnit i serien. I hvert fald på den tid, det har været ude. Så det er som om, den her serie bare stikker mere og mere af. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor I vil have så meget guf af den her serie. Men der er åbenbart noget kød på. Det kan noget. Og I er nede med det, og jeg er også nede med det. Reconnect DualSense Wireless Controller for Journey to the Jesus. Kan man spille det her spil med tungen? Fordi I swear to God, jeg vil forsøge at gøre det. Jeg henter lige noget stik her. Jeg kan ikke være bekymret. Jeg kommer tilbage. Man kan sige knap så doven mennesker, de havde måske valgt at pause videoen og så optage på ny og så redigere det her ud. Men jeg er doven. Se nu der, så får vi lige ladt den her op også. Det er jo super fint. Så får vi lige ladt den op, tror jeg. Ej, jeg skal ikke opdatere stikket. Slap nu af, mand. Okay. Lad os se. Har vi overhovedet en vogn ud at køre? Ja, det har vi vel. Lad os lige se, hvor er vognen. Har vi den ude at køre, eller hvad? Er den lige til at lave droppet, eller hvor er den henne? Skal den? Jeg elsker den her. Okay, lad os håbe, den ikke går ned igen. Jo flere gæster, der kommer, vi skal hele tiden holde øje med den her, fordi at på et eller andet tidspunkt, jeg håber, at det begynder at strømme godt. Altså, der kommer nogle mekanikere lige op og tjekke op på den. Det er super fint. Jeg tror, det er godt givet ud, vi har 2 mekanikere. Ja. Oj, kæmpe flok. Kæmpe menneskecontainer. En forlystelse den her. Okay, nu kommer pengene.
Vi må lige se i køen, for jeg kan godt finde på at tilføje en vogn mere. Desværre så kan vi ikke tilføje en vogn mere i Ascendance her, fordi den er folk nok helt vild med. Multiple staff members have a high workload. Hvem har en high workload? Hvem? Waiting for customers to serve. Energy. Workload. Okay, medium. Her, high. Det er en mekaniker, der har en high workload. Men det kan jeg jo ikke tage mig af. Altså, I er to mekanikere. Jeg er fandme ansat dobbelt af jer. Så må jeg jo lige blive bedre til at fordele det, så der ikke bare en af jer, der slækker den for sindssygt af, mens den anden bare chiller derudad. Ham er, han hygger der i hvert fald. Okay, det er ham, der har en high workload. Hvad siger han? I need more training to do this much work. Ved du hvad? Okay. I see you. $50 for lige at træne dig op. Bum. Og din mate herovre. Bum. Siger I, hold lige i mund. Nu er I begge så bare nogle rigtig dygtige mekanikere, som bare bliver trænet helt sindssygt op. Så kan I lige stoppe med at brokke jer bare lige en overgang. Hvordan går det med lånet her? 2.000 om måneden. Jeg mangler kun... jeg kan faktisk betale dig. $1,400 er nede i op. Bum. Vi er loan-free. Grunden til, at jeg får et ordentligt hak ned hver eneste gang, jeg er ved at spare nogle dollars sammen, det er fordi, jeg giver $2,000 om måneden. Vi lige går ind i den 4. marts her, eller vi lige går ind i marts. Jeg har lige smidt $2,000 på mit lån igen. Nu smider jeg lige de sidste 1.400. Jeg har 0 lån nu. Vi har 0 renter. Herfra der er det bare indtægt, indtil der selvfølgelig går en maskine i stykker, som der helt sikkert gør. Prøv lige at se køen til Ascendance. Prøv at se den kødrende af mennesker, der bare står her. Jeg vil bare så gerne ombord på Ascendance. Den er virkelig populær, Ascendance. Jeg ved ikke, hvorfor den er så populær, men det er den bare. Skal vi lige prøve at tage et ride på Ascendance? Altså, kan den virkelig være så vild? Jeg forstår det simpelthen ikke. I kan bare gå ud nu. Sådan. Det er virkelig en moneymaker, Ascendance. Det er den mest populære, jeg har haft. Uanset hvor store, vilde, sindssyge rollercoasters, jeg bygger. Ascendance, det er bare top priority. Folk elsker den. Apropos Ascendant, så er der faktisk nogen, der skrev til mig, at min pedel og mekaniker ikke kunne komme ud herfra, fordi at det er den her vej ud af parken, og så går du helt ud af parken, og det kan min mekaniker og janitor og så videre ikke skrive i, men de har altså været inde og kigge på den flere gange, og jeg er gået ud den her vej, så det kan de altså godt. Okay, jeg skal lige være med den her gang. Åh, skønne. Lad os lige tjekke. Er den virkelig så vild? Okay. Kæft, man er højt op. Prøv lige at se en udsigt. What en udsigt. Ej, den er fed. Den er fin. Den er rigtig fin. Den er rigtig fin. I agree 100,000%. Hvad så med dig? Hvordan går det med at tjene dig selv ind? Okay, fint nok. Vi har tjent $700, siden vi satte den op. Det er jo fint nok. Vi skylder stadigvæk lidt over 2.000 på den. Men den skal nok tjene sig selv ind. Så har vi sådan en som den her. Okay. Okay, skulle man til at overveje vogn nummer 2 snart? Hvis bare den ikke går ned, vi har testet den lidt mere. Den skulle helst ikke gå ned. Hvad siger vi med profit på den her? Minus 15.000. Jamen, det er simpelthen så pinligt. Det er så pinligt. Men hvad skal vi prøve? Jeg kunne godt tænke mig at prøve det. Hvad hvis vi siger... Det må jeg måske ikke, eller hvad? Jeg kan ikke ændre på det her. Nope. Number of cars. Oh. Nej! Det er de lige alle sammen smidt ud, fordi jeg ændrede på det. Nej. Og nu skal den i testfasen, fordi jeg har ændret på den. Nej. Please, not like this. Nej, og jeg kan ikke. Nej. Nej. Jeg mistede lige... Nej, så mange penge. Prøv lige at se alle dem, jeg bare lige smed ud. Fordi jeg redigerede den og lavede om på den. Man kan jo selvfølgelig ikke... Og nu skal jeg teste den forfra, fordi jeg har ændret i et eller andet, som jeg så ikke ændrede alligevel. Ja, fordi jeg kom til at sætte den ned til én vogn, og så satte jeg den op til to vogn igen. Men guys, jeg kan faktisk ikke sætte vognen op her. Okay, kunne det egentlig være noget... Jamen, jeg bliver så nødt til at smide den i testfasen igen. Altså, den her... Jeg mister så mange penge på den her. Jeg er simpelthen så deprimeret. Kan vi research et eller andet? Hvad er det her for noget? Research allows you to increase the variety of attractions and facilities. Okay, så det kan være, vi kan research det her måske. Lad os se. Track ride. Er det sådan noget? Sleigh height. Noget med højden. Quick draw.
Hvad er det her? Coaster. Hop the gaps. Hvad er det for noget? What? Hvad fanden var det her lige? Kunne jeg ikke lige få lov til at se, hvad det var, eller hvad? Hvad er det, jeg har taget her? Hvad er det, jeg har taget? Hallo? Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har taget her. Altså sådan overhovedet. Hvad fanden var det, jeg tog? Jeg ved ikke, hvad der er, der sker. Jeg betaler $1,000 om måneden for det her. Og jeg kan ikke se, hvad det er. Prøv lige cancel det her. Ja. Kan jeg lige få lov til at få et overblik over, hvad det var? Coaster. View projects. Hop the gaps. Chain lift cannot invert for all ages. Er det en... Hvad er det her, jeg researcher? Er det en bestemt forlystelse, eller hvad? Jeg tror, det er en forlystelse, jeg researcher. Det er sygt nok. Okay. Sygt nok. Jeg tror, det er en bestemt forlystelse, jeg simpelthen researcher. Det er ret vildt. Nå. Den her forlystelse. Jeg har lyst til at sælge den. Prøv lige at se de røde tal der. Røde tal. Hvor lang tid skal jeg køre den her test her? Altså, jeg kan snart ikke mere. Ej, nu skal jeg ikke til at lave mere om ved den. Ej, please sig, jeg ikke nulstillede den igen der. Jeg kan ikke mere nu. Jeg tror, jeg snart, jeg sælger den. Jeg har faktisk så tæt på at sælge den der. Det har været en stor udgift for mig. Jeg kan simpelthen ikke få den til at køre rundt. Jeg bliver ved med at dumme mig med den og lave. Og Ascendance til gengæld, den kører bare det bedste liv, den nogensinde har kørt. Jeg kan ikke engang finde bænkene i det spil her lige nu. Jeg føler mig virkelig elendig til det spil her lige nu. Og lige om lidt, så gør jeg den overilet, og så siger jeg, at den er åben. Men nu skal jeg simpelthen tjene nogle penge tilbage. Ved du hvad? Der skal ske noget nyt. Vi skal have noget forandring. Vi kan ikke få den der til at køre ordentligt. Så må de køre ihjel i den. Så må vi reparere den i tid og utid. Der skal ske noget nyt i parken nu. Vi har 0 lån. Vi har også optaget over en halv time nu, og der er ikke rigtig sket noget, udover jeg bare fabler. Vi har 0 lån. Vi kan låne lige så mange penge. Nej, vi kan ikke låne lige så mange penge, vi vil. Vi kan låne mange penge. Finances. Lad os se, hvordan gør man det her. Loans. Okay. Og vi kan også markedsføre os. Ej, hvor sindssygt. Det kan få flere gæster. Ej, hvor grineren. Det er da mega grineren. Men jeg synes egentlig, vi har okay med gæster. Der er faktisk... Ej, jeg gad godt, vi kunne markedsføre kun den her. Kan man egentlig det? Kan man markedsføre en ride? Det kunne være sindssygt. En ny kampagne. Nej, du kan ikke sådan... Jeg tror ikke, du kan målrette din kampagne. Det gør også sygt. Men altså her, det kan vi låne 17.000, hvis vi tager alle tre lån. 17.000, ikke også? Og så kan vi bygge et eller andet vanvid. Skal vi kigge på det, eller hvad? 17.000. Vi har selv 2.000, så altså det er næsten 20.000, vi kan købe for, hvis vi har lyst. Der er faktisk mange af jer, der foreslår, at jeg skulle tage sådan en vandcoaster. Det skulle virkelig gøre folk helt våde. Altså også altså af vandet, men også andre årsager. Lad os se her, hvad er det her for noget. Mind Melt. Koster kun 13. Det er en billig en. Wow. Der er faktisk også mange af jer, der skrev, at jeg skulle prøve at designe min egen rutsjebane. Det var folk helt tosset med. Men det ved jeg bare ikke, om jeg er dygtig nok til. Hvad er det her for noget? Altså, vi har også nogle stykker af de her kringlede spaghetti rollercoasters efterhånden. Hold da fedt. Det er den, vi har. Den er virkelig fed. Så er der den her. Den koster 27.000. Det var den, vi kiggede på sidste gang. Den er virkelig latterlig dyr. Også rigtig fed. Så er der den her. Men den fylder... Prøv lige at se, hvor meget den fylder, den her. Holy shit, man. Den er også lidt dyr. Hvad hvis vi tager sådan noget... Altså, der er jo de her vandting her. For eksempel river rafting tingen her. Den er virkelig sjov. Og det er også noget andet. Den har vi ikke nogen af. Hvad er det dyreste her? Nå ja, det er Buccaneers Bounty. Den ser også helt latterlig ud, den her. Fy for satan, den ser latterlig ud. Jeg tænker umiddelbart, at vi kører med Rolling River her. Kun 7.000. Vi kan tage et lån på 10, og så er vi kørende. Vi kan faktisk også tage et lån på 5, og så kan vi godt bygge den. Men så skal vi have lavet path og sådan noget. Spørgsmålet er, hvor vi skal placere den hen i parken. Den fylder godt nok meget, den nye der. Den nye rutsjebane, den fylder godt nok vanvittigt meget. Hvor vil vi gerne have folk hen? Her har vi indgangen. Det her det er sådan en symmetrisk opdel i midten af parken. Der er rigtig mange hen ved Ascendance. Skulle man lave noget mere hen ved Ascendance? Fordi det er her folk, de strømmer til. Men hvis man byggede den herhen af, så kunne man selvfølgelig også få flere folk hen i den vestlige del af parken, hvor vi har den her, som vi rigtig gerne vil have noget mere ud af. Jeg går nok træt af, at den her kø her, den er så lang for at komme derhen. Den er virkelig lang.
alt for lang. Nå, men det må jeg leve med. Altså, jeg får jo egentlig også kunder i Bixen, de skal bare lige gå et stykke. Det ser bare ikke så godt ud, at der aldrig er nogen kø, fordi der kan ikke rigtig nå at komme kø, fordi de går så langt. Ej, den er gået i stykker igen nu. Jeg kan ikke mere nu. Jeg kan ikke mere. Jeg sælger den. Jeg sælger den. Jeg mener det. Det er bad. Den laver ikke andet end bad luck for mig, den her. Det er som om der er en spokkone, som har cursed mig. Det er mystiske Mona, der bare har været den har cursed mig og sagt, du vil have 10 års ulykke med den her maskine. Jeg kan ikke mere, guys. Jeg kan simpelthen ikke. This is the end, my friend. This is the end. Jeg kan ikke mere. Jeg har givet det et skud, guys. I kan sige, det er en dum beslutning. I kan sige, hvad I vil. Jeg kan ikke mere. Jeg kan simpelthen ikke mere. Det er slut. Og jeg hader den her lange lortekø. Jeg kan ikke have det. Så hellere lige få nogle dollars og noget her. Ved at slette lortet. Jeg tjener faktisk bare penge nu. Eller det vil sige, det gør jeg ikke. Jeg får bare noget tabt for tjeneste tilbage. Jeg kan ikke mere, guys. Jeg har givet det alt, hvad jeg kunne. Og nu er det for meget. Det er simpelthen for meget nu. Det er en stor ulykke. En stor ulykke. Men jeg har en anden plan. Jeg har en anden plan. 10.000. 5.000. 2.000. Vi sidder på $31.000 lige nu. $31.000. I'm not messing around whatsoever. Jeg er da skide på den der bitte usle river rafting ting. Altså jeg skal have the good stuff. Hvor, altså den er så stor, jeg kan ikke se hvor indgangen er. Hvor er indgangen? Hvor er indgangen? Er det deroppe eller hvad? Er det heroppe? Ja, det er det. Ej, den er jo vanvittig. Indgangen er heroppe. Har jeg overhovedet råd til at bygge en sti deroppe? Kan jeg ikke sådan... Kan jeg ikke få lov til... Nej, jeg placerede den! Det var ikke meningen. Jeg skulle have roteret den. Okay, det må vi så leve med. Shit. Jeg kan jo ikke sælge den igen nu, så får jeg også en halvdelen eller en tredjedel af pengene tilbage. Jeg vil have roteret den. Hvordan skal vi nogensinde få bygget en indgang derop? Are you kidding me? Okay, jeg har 3.000 at bygge path for, og det er nok også i hvert fald, hvad vi skal bruge. Hvordan skal jeg nogensinde komme derop? Are you kidding me? Hvordan... Are you kidding me? ja. Hov, nej. Hvad er det, jeg gør her? Nå, det er sådan der. Ja, vi skal bygge den her nedad. Hvordan gør jeg det her? Ej, det er virkelig en kejl til det her. Ej, vi skal ikke. Vi skal bygge det her. Der. Ja. Og så skal det til at gå nedad nu. Så derfor så skal vi hold, og så skal vi ned. Så skal vi bare have... Ej, det er jo sindssygt, det her! Hvad er det, jeg har lavet? Den her forlystelse, den skal koste 1 milliard at prøve. Mindst. Altså, vi snakker mindst 1 milliard. Whirly Rig 1 has broken down. I don't give a shit, man. Det er selvfølgelig lidt dårlig reklame, at den går ned lige her, mens vi lige bygger foran den. Men så bliver folk distraheret, så bokker de så ikke over. Hvad fanden er det her? Det ser da virkelig dårligt ud. Kan vi lige lave det om? Det giver ikke mening, det der. Sådan her måske. Sådan der. Ja da! Nemlig! Så kan du tage børneforlystelsen, der går i stykker konstant. Eller den går faktisk aldrig i stykker. Og den er også virkelig hurtigt fikset igen. Eller man kan gå hele vejen herop. Okay. Må lige se indgangen. Altså den har jeg lyst til at prøve. Musikken, det hele. Prøv lige se, alle de vogn, alle de moneymakers. Okay, vi skal bare... Kan jeg ikke komme i gang med testen, eller hvad? Hvad gør vi her? Den er closed, ja. Men vi skal teste den. Test.
Fordi vi skal have den op at køre i det her afsnit. Det her afsnit, der skal vi have den op at køre i. Ej, jeg er så excited. Mine nips, de kan ikke blive stivere, end de er lige nu. Det kan de ikke. Det er virkelig sindssygt, det her. Security has been notified multiple thefts. Altså, jeg har 20 knægte herinde. Jeg har virkelig 20 knægte derinde. Det er sygt nederen. Prøv lige at se. Altså, det her, det er jo gorgeous. Prøv at se den her motorvej af sti, vi lige bygger her. Det er jo smukt. Det er jo smukt. Det er så smukt. Altså, det her det er den smukkeste forlystelse, jeg nogensinde har lavet. Så placerer vi udgangen lige her. What's up with it? Måske udgangen egentlig skulle være herover eller hvad er vi ude i her? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hvorfor ikke? Og så kan man lige gå videre hen i den her ende af pakken, hvor Johnny han bare sådan lige totalt impulsivt vælger at sige, hvad med at vi lige bygger en ponykarusel? Det er lige lidt impulsivt. Vi bygger lige en ponykarusel. Hvad så? Var det noget? Kunne det bruges måske lige en ponykarusel? Var det lige mens I venter på The Big Ride, så kan I lige prøve en ponykarusel. Var det noget, I kunne tænke jer? Og så siger folk, ja, det kunne vi måske faktisk godt. Så er det fedt nok. Der er lige en ponykarusel. Place entrance. Ja. Det har jeg gjort. Place exit. Det er jo så bare herovre ved siden af. Nej, den skal ikke være der. Den skal være her. Ja. Fordi jeg har en anden plan. Og det er, at man skal... Jeg tror faktisk, der bliver også nødt til at være lidt kø her. Vi ved jo ikke, hvor populær den bliver. Så der skal lige være lidt kø i systemet. En lille smule kø i systemet. Ascendance has broken down. Ikke min moneymaker. Okay, nu bløder vi virkelig penge. Se der, det er super hyggeligt. Lad os lige komme i gang med at teste. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det var, jeg lige skulle til at bruge tid på den her. Men lad os bare teste den. Hvad koster den her ponykarusel? Den skal ikke være ret dyr. 4,5. Ej, nej, den skal koste 20. Ej, det er også lige overkant. Men 5,9 i hvert fald. Easy peasy. Salgstrik. Vi skal ikke have den helt op på 6. Er vi i gang med, hvad koster den her? Hvad koster det at komme... Prøv lige at se, der er ansatte folk her, der står og skyder og alt muligt efter dig. Jeg skal prøve den her hurtigst muligt. Hvad koster den her? Det skal være den dyreste, jeg har. $23. Are you shitting me? Det her, det er experience of a lifetime. Of a lifetime. Det er 39 bobs. Altså... Eller 29, undskyld. Altså, 29, hvad er det? Er det $150? Eller 150 kroner? Ja. Om jeg vil give 150 kroner for at prøve det her. Er du sindssyg? Jeg skal ombord på den her. Kan jeg ikke gå ombord på den her? Jeg skal mere rundt nu. Kom så. Nu tager vi den, boys. Nu tager vi den. Let's go. Vi ses. Okay. Der er en pirat der står og kigger lidt. Ej, men prøv lige at se. Åh, der er bål derhenne. Nej, så bliver det lige aften. Vi gør det 10 gange mere hygge. Så er vi altså bare... Nej, der går nogen derhenne. Og patruljerer på slottets væg. Det er sådan et helt lækkert tema, det her. Ej, der er skelet, der lige er blevet hængt i et bur til skræk og advarsel. Nu kommer vi indenfor, ser det ud til. Første bak, og så bliver lyset tændt. What up? Der er masser af excitement og noget her, okay. Øj, og skelet med ild i. What? Creepy stuff. Ej, okay, nu bliver det sådan et spøgelseshus. Holy. Ej, nej, den er for sindssyg, den her. Det her, det er den vildeste rollercoaster, jeg nogensinde har været i. Og så bliver man lige ramt af vand der, men vi sprøjter i hovedet. Det kan jeg også godt lide. Det er også en af mine favoritbeskæftigelser ellers. Der er lige noget guller og noget lækkert herhenne. Bounce. Wow, der er en der. Han sidder og kigger. Jeg tror, det er lidt dyrt at have de her folk ansat. De følger med forlystelsen. Men prøv lige at overveje, hvis jeg skulle betale dem her lønsen ved siden af. Der er virkelig mange ansatte. Altså mange statister. Okay, hvad er det her for noget? Hvor kommer vi hen nu? Hvor kommer vi ind for? Kan vi vide, hvor lang den er? Jeg tror virkelig, den er lang. Altså, jeg tror, det er flere minutter, vi sejler rundt herinde. En kæmpe oplevelse. Okay. Hvad så? Ej, er det... De skyder på hinanden. Er det en henrettelse? Hvad sker der? Hvem skyder de efter? Nå, der er krig her! What? Nej, så kan man kigge lige hen til den anden forlystelse. Og så bliver vi hejst op her. Der er simpelthen vaskeægte Jack Sparrow. Pirates of the Caribbean krig lige her. De battler den hele dag. Det er jo for sindssygt det her. Den fortsætter bare. Og så er der battle her også. Pirater og kongens mænd ser det ud til. Der er lige en masse treasure der. Kan jeg lige tage det og smide i banken, please? For jeg har nogle lån, der skal betales af hurtigst muligt. Jeg ved, hvor lang tid jeg skal teste den, for det er forsvarligt. Okay, så lang var den egentlig heller ikke. Men det var satme sjovt. Jeg har nydt det sygt meget, champ. Tak for turen. Det var virkelig fedt. Hvornår ved jeg,
altså hvor meget testing der skal til, det kan jeg virkelig ikke, det kan jeg ikke helt finde ud af. Den er high i det der mechanics eller sådan noget, hvad skal det sige? Kan man sådan trykke ind på det der testing? Nej. Jeg gad jo godt vide sådan, om ikke der kommer sådan et tidspunkt, hvor den sådan siger, at hey, nu er den testet helt færdig. Results? Der! Results! Men der står ikke noget om den er... Nå, heatmaps, det er, hvis den bliver for varm. Men der er ikke nogen, eller hvad, eller... Når heatmaps, så kan jeg selv... Det er sådan nogle grafer, jeg kan lave, okay. Men der står ikke noget om noget som helst, så hvornår må jeg åbne den? Hvor lang tid skal jeg køre testing? Hvad er forsvarligt? Altså, det her, den må for guds skyld aldrig gå ned, den her. Please, den aldrig går ned. Det her, det er min moneymaker. Altså, folk, de kommer til at bruge så mange penge derinde, det fatter jeg ikke. Spørgsmålet er, om jeg lige skal gøre sådan her. Jeg holder firkant inden. Tog jeg lige op. Og spoler tiden lidt her. Vi kører lige triple speed her, ser det ud til. Får lidt tid til at gå. De her grønne arme, de er godt nok på overarbejde nu. Jeg tror, den her maskine bliver lidt slidt, hvis det her det var real time. Men det er det ikke. Vi spoler selvfølgelig lidt. Ascendance er blevet repareret igen. Tjener gode penge. Vi er faktisk allerede oppe på 3.000 dollars. Og det er rigtig fint, fordi vi skal betale nogle lån tilbage. Lad os bare betale de små lån ud her. Det er kun 1.800. Bum, væk med det lån lige meget. Resten kan jeg så ikke lige betale ud. Men ja, hvad står jeg egentlig til at betale af om måneden på de her lån? De er fandme dyre. 1.500 betaler jeg månedligt på det store lån. Det er godt nok, det er godt nok dyrt. Okay, vi tjener faktisk rigtig fine penge nu. Der er ikke noget i pakken, der er broken down. Alt kører jeg op på 2.000 dollars lige om lidt. Lige om lidt. Kan jeg komme op på 2.000 dollars? Vi stopper tiden lige om lidt, fordi så starter vi altså vores nye vanvittige ride. Jeg har fået lidt OCD af, at jeg har det her til at stå. Men ikke bruger det til noget. Men det er godt nok. Altså, vi kommer til at skulle bruge de her indgange til en lille forlystelse. Eller det kan faktisk være en okay forlystelse, der er her. Men altså den her, hvad den hedder? Buccaneers Bounty. Den er virkelig, den er simpelthen, det er den sygeste nogensinde. Og jeg tror simpelthen, at vi er ude i at give dem the green lights. Jeg tror ikke, den har været testet nok, eller hvad? Ej, det kribler helt i fingrene. Det kribler i fingrene for at få lov. Det kribler virkelig i fingrene for at få lov. Okay, der er masser af tyverier i pakken stadigvæk. Jeg har flere sikkerhedsvagter ansat. Der er selvfølgelig flere gæster. Det kræver måske Insanity has broken down. Hvad er det nu for en? Det er den her, eller hvad? Nej. Hvorfor en er det, der hedder Insanity? Er det ikke den her? Insanity? Nå, er det den grønne her? Den har jeg eddermame kørt meget testing på. Det var da ærgerligt. Nå, nu skal det altså være. Den er så allerede blevet fikset igen. Den kørte jeg virkelig meget testing på Insanity, men de kan jo altid gå ned, åbenbart. Lad os sige go i almindelig tid, tak. Nu skulle alt gerne være i almindelig tid igen. Ja, Funky Janitor, han har det for sygt i almindelig tid. And here we go. And here we go. Many guests are thirsty. Ja, de er thirsty efter at prøve det her ride, og der er masser af vand i det. It's open. It is open. Har vi konfetti ved indgangen? Er der konfetti ved indgangen? Der er konfetti. Jeg nåede lige at se skyggen af konfetti. Og vi har vores 4 første kunder, ladies and gentlemen. Vi har vores 7 første kunder, ladies and gentlemen. That is a fat ass on Mamacita right here. Ej, nej, hvor lækkert. 7 kunder. 9 kunder. That is 9 kunder. I repeat, guys. That is 9 kunder. Oh my god. Det er strøm. Det er $30 hver gang. Boom, boom, boom. Give me that cash, you filthy human being. Ej, nej. Vi kommer til at tjene så mange. De kalder mig Make Money Johnny, fordi at det her, det er noget seriøst. Hvad siger scenery egentlig på den her? Kan vi se det? Scenery 88? Hvordan kan der være 88% scenery? Jeg har jo slet ikke plantet nogen træer. Men det er selvfølgelig bare forlystelsen i sig selv, der bare er masser af scenery, eller hvad? Det er sygt nok. Det er sygt, det her, guys. Prøv lige at se den her. Det strømmer bare til. Det strømmer til. Prøv lige at se, shop Pipshot Smoothies has been empty for a while. Der stod lige smoothie restaurant, den har været tom i et stykke tid. Og samtidig så fortæller de mig, at der er mange, der er tørsty. Hvorfor har jeg ikke en ansat her? Hvorfor? Altså, skal jeg sørge for alt? Altså, er der en, der har sagt op, eller hvad sker der? Ved du, hvad fanden sker der? Nu kommer du fandme på arbejde. Jamen, så må jeg lige... Hvor kommer du fra? Har du lige holdt en pause, eller hvad? Karen. Jamen, det har jeg ikke tid til jer lige nu. Hvorfor er der så mange mennesker her? Nej, de flokkes over til den nye. Eller hvad? Prøv lige at overveje, hvis de flokkes over til den nye.
Nej, det er fordi den her, den er gået ned, selvfølgelig. Det er fordi den her, den er gået ned, eller hvad? Er den i stykker, eller hvad? Ej, den er åben. Hvad? Hvad? Flokkes de bare alle sammen over til den nye? Er det her køen til den nye? Hvad? Prøv lige at overveje, hvis alle de her mennesker, de skal ind i den. Det er $30 stykket. Stykket, mine damer og herrer. Stykket. Prøv lige at se indgangen. Hvis den brænder sammen, så tror jeg, det kommer i avisen dog. Men det gør den heller ikke. Den indgang skal nok holde. Prøv lige at overveje det her. I'm just getting money. The monies. Kæft, det her, nej, den kommer bare til at... Ej, nej. Jeg kommer til at... Det er så latterligt. Kommer til at tjene så latterligt mange penge på den her. Det fatter man ikke. Den her bad boy er en forlystelse. Make money, Johnny, in the building. Hvorfor er vognen ikke fyldt op? Er I ikke markedsføringsmænd? Er I ikke man of the business? Er I ikke man of the money? Hvor er min Wall Street, homies? Hvorfor er det, vognen ikke er fyldt op? Flotte skud her. Kan man lige se himlen, nattehimlen, stjernerne. Jeg kan ikke se så meget forlystelse, godt nok. Det er lidt træls skud. Hvorfor har cinematic? Der er ikke særlig meget cinematic over det. Okay, der kommer den første bak. Men det vil sige, det er overhovedet ikke en vild forlystelse. Det her, det er jo sådan en... Det er den her forlystelse, det er jo sådan en oplevelse. Okay, lad os se køen. Oh my sweet baby Jesus. Oh my god, prøv lige se køen. Jeg har $5,000. Jeg har $5,000. Oh my god. Jeg er så lykkelig for, at vi solgte den der gamle forlystelse, jeg bare ikke kunne få til at fungere. Nu har vi fået en ny, som er mega attraktiv. Og så har vi så lige en ponykarusel her, som... Og den er i testing. Right. Fint nok. Åben den. Jeg kunne heller ikke forstå, hvorfor der slet ikke var nogen her. Så kan vi lige tage lidt af den her kødrand af mennesker. I kan lige komme herhen, hvis det er. Jeg håber ikke, jeg stjæler for meget spotlightet fra den nye her. Men jeg er bange for, at der nærmest bliver kø. Jeg ved ikke, hvordan det kan være muligt, der er kø med den her lang, lang indgang. Okay, mekanikeren lige op til et rutinecheck. Gotta love it, gotta love it. Jeg overvejer at ansætte en mekaniker mere, bare fordi der må ikke gå noget galt nu. Så hvis kunne man ansætte en mekaniker kun til at tage sig af det her? Det kunne virkelig være sindssygt, hvis man kan det. Der er ikke nogen, der er kommet ud endnu. Der er ikke nogen, der har sådan været igennem den endnu. Hvad nu kan vi sige til dig? Din arbejdsopgave, det er bare, at du skal sørge for... At add a roster. Hvordan gør vi det? Hvis vi kan bare tvinge ham til. Prøv at høre her, homeboy. Du skal bare kun være på den her nye her. Okay, lad os se her. Free roam. Add a roster. Nå, okay, så skal vi gøre. Create work roster. Den der. Hvad så? Jeg forstår slet ikke det her. Den her. Ikke også? Eller den her. Jeg ved ikke helt, hvad der foregår her. Men confirm. Ny ting uden mellemrum. Ny ting. Det hedder den her work roster. Du skal bare tage dig af den nye ting her. Ikke også? Så jeg tror, vi har en dude her, som kun tager sig af den her. Korrekt? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det virker. Jeg håber det. At ham er mekanikeren, han bare kun tager sig af. Hvorfor for at være sikker, at vi tjener styrtende penge lige nu. Den sætter vi en mekaniker mere. Han kan bare lige gå rundt og free. Var det en janitor eller en mekaniker? Det var en mekaniker. Vi ansætter lige en mere, som lige kan gå rundt og få styr på tingene. Fordi vi tjener svimlende penge. Jeg tror også, vi ansætter en pedel mere. Altså fordi, make money, Johnny. Vi har næsten 10k, drenge og piger. Næsten 10k. Det er jo for sindssygt, det her. Vi bliver nødt til lige at investere lidt ekstra i personale nu. Fordi at alt skal bare holdes flydende. Hvis den her, den nogensinde går ned. Hvis den her nogensinde går ned, så er vi på den. Prøv lige at se. Vi har penge. Ej, der er simpelthen kø nu. Der er simpelthen kø nu. Hvordan kan der være kø? Altså prøv lige at overveje, hvor meget plads jeg har lavet. Oh my god, det er jo sindssygt det her. Hvordan kan der være så meget kø? Hvordan kommer jeg op i vejret her, så I kan se køen?
Lige overveje det her. Den kø her. Vanvidskø. Vanvidskø. Jeg tjener så mange penge lige nu. Hvis den går ned, altså så er jeg ruineret. Please sig den ikke går ned. Lad os lige gå herind og sige loans. De 10.000 mangler vi betalt 6.000 derpå. Bum. Færdigt. Ud af verden. Så har vi kun et 5.000 kroners eller 5.000 dollars lån tilbage. Hvor meget skylder vi egentlig på det? Og der skylder vi 5.300. Der skylder vi faktisk mere end det fulde beløb. Og det er nok fordi vi ikke har betalt noget som helst af på det endnu. Fordi vi betalte af på 10.000 dollars lånet. Okay, giver mening. Makes sense. Er der ingen der vil prøve min ponykarusel? Jo, der er lidt. Der står et barn i kø her. Der er et barn der bare tænker, hvad tænker han egentlig? Ascendants 4, den er farlig. Ja. De skulle rengøre det der bræk. Hvad han er, hans happiness er det laveste. De skulle rengøre det der bræk. Altså har jeg ikke pedeller til det pis? Gæsterne synes Ascendants 4 har en lang kø. Har I ikke hørt om den nye? Gæsterne synes at Buccaneers Bounty har en lang køtid. Prøv at høre her. Jeg kan simpelthen, hvad skal jeg gøre? Den er populær. Altså lev med det. Hvis man vil prøve Buccaneers Bounty, som er den største forlystelse i hele verden, så skal man stå i fucking kø, mand. Hvad regner I med? Hvad regner I med? Er det ikke tiden værd, eller hvad? Er det ikke tiden... Jeg kan se nogle glade ansigter her. Selvfølgelig er det tiden værd. Homeboys. Good stuff, det her, mand. Og vi er faktisk allerede ved at være der, hvor vi kan betale vores næste lån af. Vi ragger... Ej, prøv lige at se køen her. Jamen, nu er det slut. Jeg vil ikke finde mig i det længere nu. Men så siger vi 17 nu. Vi siger 18. 17,9 her, marketingtræk. Altså, så er det, den koster. Og så må I betale prisen. Og så, ellers så må I finde noget, der er billigere. Noget som I... Hvorfor er der ingen mennesker herover? Hvorfor er den så upopulær? Oh no, the madness has broken down. Nå, de er stadigvæk chok over, at... de er stadigvæk i chok over, at den hele tiden går i stykker. Men det forstår jeg sådan set godt. Og Karen, hun er kommet på arbejde igen herinde. Idiot, mand. Altså, jeg har godt nok nogle rides, som bare bløder penge. Ej, okay, alle vogne er faktisk fyldt op her. Der er ikke nogen i kø, men vi har fyldte vogn her, så det er jo... Nej, det har vi faktisk overhovedet ikke. Den ene arm ser ud til at være fyldt godt op, som man siger. Men den anden arm, den er altså overhovedet ikke fyldt op. Jeg er en idiot til det her. Kamera, halløj. Den her arm herover, den er nærmest tom. Men den anden arm herover, der er masser af mennesker i. Ja. Men det må man også tage med, altså prøv lige at se ponykarusellen. Der sidder bare lige en ensom mor og hendes dreng, som havde opkast åbenbart. Men det er fordi, at alle vil jo prøve den nye her, og det giver mening. Prøv lige at se køen, mand. Monies. Money. You gotta love it. You gotta love it. That's a lot of money. That is a lot of money. Det er simpelthen, det har været det sygeste afsnit nogensinde, det her, boys. Jeg håber selvfølgelig, I vil like. Kommentere, hvad I tænker om serien, hvor vi skal hen, hvilken retning skal vi tage. Gør jeg noget forkert? Gør jeg noget godt? Kæft, jeg er optaget i en time, mand. Det er sindssygt. Det her afsnit, altså, tiden den flyver i det spil her. Jeg har aldrig prøvet at spille, hvor tiden flyver så meget, tror jeg. Det er virkelig gagag. Jeg sidder bare og venter på, at jeg kan få lov til at betale det her lån af. Kan jeg nu? Bum. Bum. Vi har ingen lån. Vi har ingen lån. Vi har ingen lån. Done. Done. Vi har 0 lån. Vi har ingen lån. Vi er en fri fugl. Der er ikke noget, der er, vi er bundet af. Vi har 0 lån. 0 styks lån. En tyv er blevet fanget, og der er 8 forbrydelser, hvor folk har fået deres penge igen. Fedt. Spørgsmålet er, om vi skulle have sat flere vogne ind her. Fordi at den er jo psykopopulær. Altså folk, de... Prøv lige at se i køen. Men jeg skal eddermame ikke edit den nu, fordi jeg har så fundet ud af, at hvis man editer, hvis man bare lige sætter den fra 3 vogne ned til 2, og så op på 3 igen, jamen så bum, så flyver køen bare væk, og så skal den testes forfra. Så jeg piller simpelthen ikke ved den. Er du sindssyg? Okay, godt at se, at der også er lidt gang i ponykarusellen. Altså, så længe der bare er folk derinde, den er ikke helt fyldt op godt nok. Men det er fair nok, der bare er lidt, og der bliver ved med at komme... Altså, det er jo især børnefamilier her, og det er også fint, vi har lidt til det segment. Og igen, børnefamilierne herover, hvor der også er folk i kø. Altså det er sådan et godt overall output, vi har her. Der er noget til børnene, der er noget til de ældre, der er noget til hele familien med oplevelser herinde. Lad os lige se, hvad siger folk egentlig om den? Lad os se, hvad siger folk om den? I'm not queuing that long to go on... Altså prøv at høre, en fjerdedel siger, at jeg står ikke i kø så lang tid. Hvis du vil have en oplevelse, altså så må du købe et VIP-pass. Ej, åh gud, kan man købe VIP-pass?
Prøv lige at overveje, hvis man kan det. Hvis jeg kan få sådan et VIP-pass. Hvis folk lige betaler sådan $500 for bare at komme først i køen. Okay, men jeg kan ikke tage mig af, at de brokker sig over køen. Altså, it is what it is. Det her, det er den fedeste forlystelse i hele verden. Den koster penge, og man skal stå i kø. Sådan er det. Gode ting i livet, de tager tid. Sådan er det. Men jeg har optaget lige præcis en time nu. And boys, jeg tror, vi er nødt til at cut it short her. Eller cut det kort, kan man vist ikke kalde det. Jeg tror, vi cutter den langt, fordi en time... Hvor bliver tiden af? Jeg trykkede optager, så lige så sidder vi her en time inden, og jeg har lyst til bare at blive ved med at sidde og kåre. Men parken, den er i god stand lige nu. Jeg tænker, scenery skal være bedre. Vi skal have nogle træer og noget lækkert guf hele vejen op af indgangstingen her. Og bare generelt flere ting, ligesom vi har gjort her, hvor vi har lavet sådan lidt pirathegn og noget lækkert her. Prøv at se hende her, hun elsker det. Og lad os lige prøve at se, hvad hun tænker her. Hun tænker bare nogle gode ting. Oh, that's gross. Somebody threw up. Okay, jeg har bare et opkast over alt i parken, hvilket... Ej, det er fandme klamt, det der. Det er fandme klamt. Skal jeg gøre alt her? Hvad er det her for noget opkast? Det er fandme klamt, mand. Altså, kan jeg ansætte en rengøringskone? Eller er det janitoren, der skal gøre det? Er der en rengøringskone her? Nej, det er der ikke. Shit, mand. Hvad gør jeg så? Er det janitors, der bare... Er det, fordi de har svært ved at komme herover, eller hvad? Men hvor... Jeg kan jo ikke... Jeg kan ikke... Hvad fanden gør jeg der? Skal jeg gøre det nemmere for janitorsne at komme herover, eller hvad? Det er virkelig klamt, der bare bræk over det hele. Er der bræk andre steder? Nej, det er derovre. Altså, og folk, de har frygt i kroppen over alt det opkast. Det er noget rigtig pis. Måske var der noget om, at de der janitors er lidt svært ved at komme herhen. Men jeg har bare bygget mig selv inden her. Hvis I skal gøre hen, så skal de til at gå hele vejen udenom, hvilket heller ikke giver mening. Okay, det må jeg lige have arbejdet lidt på. Det er selvfølgelig ikke så lækkert, der er opkast over det hele. Men det her til gengæld, that is som... Jeg har næsten $5,000 igen, og alle lån er betalt af. Mine damer og herrer, det er en succes. Kæmpe succes. Indtil at den går i stykker, og jeg bliver ruineret. Tusind tak, at I har set videoen. Vi ses i det næste afsnit. Jeg håber, I vil like og kommentere. Vi ses. Hej.